Ja, så går det bare med dig. For helvede. Den dum. Hey, Kitty, kom her. Kom, så får du noget mad. Ej, Kitty, helt ærlig. Slam, Kitty. Meget slam, Kitty. Slam, Kitty. Okay, okay. Kitty, helt ærlig. Kitty, kom væk. Væk med dig. Puh. Slam, kat. Slam, kat. Kom væk. Rolig, ro. Slam, kat. Ej, Kitty, helt. Nej, Kitty, Kitty. Ej. Og så stjæler hun fandme en periodehæfte. Ej, Kitty, Kitty. Ej.